Green. Hvordan går det? Går det ellers godt? Hvis du stadig er der, altså. Yes. Den viste 40, men så skiftede jeg over til et andet DirectX, fordi at... dårlig performance. Jeg forstår ikke, på et tidspunkt der kørte det fint, og med andre spil der kørte det også fint. Der burde være mere krævende, men... Jeg ved det ikke. Lige en path of exile her, der. Det er lidt problematisk engang. Det går udmærket. Hvordan går det med den lille? Hvad er det nu, han hedder? Og... Ej, jeg kan sgu ikke lige huske navnet. Jeg har også slet ikke engang set ham andet end sådan på billeder på Facebook. Markus, ja, det er rigtigt. Åh, det er godt at høre. Hvor gammel er han efterhånden? Det er jo noget tid siden, jeg har snakket med dig jo. Siden den går. Et år? Hold da op, mand. Wow. Det går stærkt i den alder der. Det sker meget. Er han så begyndt i vuggestue, eller? Eller hvornår er jeg enig med det? Skal du egentlig spille noget Path of Exile? Lige kom en ny expansion. 3.1. Jeg husker, du spillede lidt... lidt noget tid siden. Og så med en masse unge og kærester og så videre, så er det sgu heller ikke nemt. Er det det der vanilla, eller er det ikke kommet ud nu? Der er kommet vanilla server til WoW. Og bare den normale. Skal du så spille, når der kommer de der vanilla server? Eller kører du bare standard? Watch yourself. Ah, okay. Hvad får du så ellers tiden til at gå med? Jeg har hørt det fra Kasper, at du har fået arbejde. Så det skulle da være fedt. Tillykke med mig. Nå, okay. Nå, det var da pænt af dig. Så må du have god fornøjelse med Counter-Strike. Og hilse.
See you. Thank you.
I can't remember if 2 or 1. It's the right one. So try the 1. It is the 1. The 1 is the 1. Be careful. Yes. Watch yourself. Watch yourself. Be careful. Wait, what? Why did I want the red? I don't know what the fuck I'm doing. Holy fuck. Brain fart. So, Overstorms, fast casting.
Watch yourself. Is up there. Thank you.
Spawn at the other side. Lol. Watch yourself. Watch yourself. Yes.
Yeah.
Ups. To arc. Also I have to add lining. Faster attacks. Yep. Minion life times 2. Do I get these minion life? I should have checked that with the rest as well. Get it from Act 2. Wow, I could have bought it some time ago. Thank you.
Slam dash. Except they've gone. Whoops, oh my god. Rip.
Damn it. And does this work? Thank you.
Ups. Didn't go anywhere. Thank you.
Oh, sweet.